Når du skal til at gå på pension, så er det vigtigt, at du gør det til en beslutning, som du selv tager. Der er efterhånden rigtig mange studier, der viser, at det der med at gøre det til ens egen beslutning og selv styre processen, det er noget, der er rigtig vigtigt for, hvordan man kommer godt i gang med pensionslivet. Altså, hvordan pensionsovergangen foregår, og om man har en høj livskvalitet igennem den. Det er selvfølgelig ikke alle for ondt at kunne gøre det til en proces, man selv styrer. Der er, hvis man ser på danske forhold, er der cirka en fjerdedel af alle dem, der går på pension, som ikke tager beslutningen selv. Det vil sige, at de måske enten er syge og bliver nødt til at gå fra af den grund. En del bliver også fyret og kan ikke finde nyt arbejde, og der kan også være andre forhold, som at ens kontrakt for eksempel slutter, eller at man føler sig presset ud af sit arbejde. Og for dem er det selvfølgelig svært at sige, at de skal tage beslutningen selv. Men for de resterende cirka 3/4, så er det faktisk en beslutning, man i høj grad selv kan tage. Der kan så være andre grunde til, at man ligesom kommer dumpende ind i pensionstilværelsen. For eksempel, at man rammer folkepensionsalderen, og derfor så føles det bare som noget, man jo gør. Eller at der er nogle normer på ens arbejdsplads for, hvornår man skal slutte, og derfor så går man sådan bare fra, fordi det gør man jo. Men for dem, der gør det, vil jeg råde dig til at gøre det til en beslutning, som du alligevel selv tager. Og i det hele taget styre den proces, der er omkring det. Det vil for eksempel sige, at du i god tid, inden du lader pensionere, overvejer, hvordan du vil gøre det. Og for eksempel snakker med dem omkring dig, men måske også dine ledere og dine kolleger, og tager den snak i god tid. Hvis det altså er noget, du føler dig tryg ved at gøre med dine ledere. Men der er også andre ting end bare lige det der med at stoppe på arbejde og trappe ned, som kan være en god idé at forberede. Det kan for eksempel netop være at forberede sine nærmeste relationer på det. Altså hvis du har en partner, så snak med vedkommende om det. Hvis der er nogle børn, som har nogle børnebørn, som du godt kunne tænke dig at passe, så snak om, hvordan I kan gøre det, så der ikke er en masse forventninger til, hvordan det skal foregå, som man efterfølgende kan blive skuffet. Der er selvfølgelig også noget økonomi, der kan være en god idé at tænke igennem, og der er efterhånden rigtig meget hjælp at hente hos for eksempel fagforeninger og pensionskasser osv. eller ældresagen. Men der er også sådan noget som at tænke over, hvad det er for nogle aktiviteter, du gerne vil kaste dig ud i. Skal du arbejde frivilligt? Skal du fortsætte med at arbejde på andre måder? Hvad er det i det hele taget for noget, der skal fylde i din dagligdag? Hvad er det, du skal engagere dig i herfra? Og så er der også nogle overvejelser om bolig, som kan være gode at gøre sig omkring pensionsovergangen. Ikke fordi du nødvendigvis skal flytte, men det kan være godt ligesom at tænke over, hvad det er for en bolig, du vil have nu her fremover, når der ligesom er en ny type liv og en ny livsfase, du skal ind i. Så prøv at tage styring over hele den proces, det er at blive pensioneret, og den nye livsfase, du skal kaste dig ud i. Det er der ret meget forskning, der peger på, er en rigtig god idé.